Mit navn er Mikkel, og jeg er varehuschef i Føtex, og så ved siden af det der er jeg også næstformand i City Vejle. Vi havde en udfordring i den nordlige ende af gågaden, hvor butikkerne var lidt presset, fordi vi havde bryggen op i den anden ende, og det gjorde, at kunderne søgte mere op i den ende, hvor bryggen lå. Og så skulle vi ligesom prøve at finde ud af, hvad gør vi for at få kunderne ned i den ende, hvor i den nordlige ende af gågaden, hvor vi ligesom begyndte at miste lidt omsætning, vi begyndte at miste kunder, og det begyndte at blive tomme lejemål. Så oprettede vi det, der hedder en BID. Og en BID, det er noget, der hedder Business Improvement District, som er en sammensætning af ejendomsejere, en sammensætning af butiksejere og en sammensætning fra kommunen og fra Cityforeningen. Og så foregår det på den måde, at man holder møde en gang om måneden, nogle gange 2 gange om måneden, og der sidder man egentlig og taler om helt lavpraktiske ting som, hvad kan vi gøre i næste uge, hvad kan vi gøre om en måned, hvad for nogle aktiviteter skal vi lave. Ejendomsejerne begynder også at byde ind med at sige, jamen, hvad kan jeg gøre nede foran min ejendom, for at min ejendom den stiger i værdi. Butiksejerne og butiksindehaverne, de laver aktiviteter for, at deres butik den får noget mere omsætning. Og så er kommunen med indover, fordi de kan byde ind med forskellige faciliteter til at hjælpe de her butikker. Det kan være parkeringspladser, det kan være belysning, det kan være helt elementære ting på torvet, eller hvad nu det er. Det har så kørt i et år nede i den ende af gågaden og har løftet niveauet, og har gjort, at blandt andet Starbucks, som vi står ved her, de har valgt at lægge deres café nede i det område her. Hvis man er med i City Vejle, så betaler vi jo ned i bidden, og kommunen giver et beløb ned til bidden. Men i bund og grund kan ejendomsejerne jo vælge at bare være med, uden at betale noget. Det kan man ikke tvinge dem til. Så det er frivilligheden i Danmark, at man skal gøre det ved. Men det fede ved det her, det er, at når det er noget, der er rigtig lækkert og rigtig fedt, og bliver vildere og vildere, så selvom man ikke er med, så vil man gerne være med. Og vi har faktisk fået mange ned fra det område, der ikke var med i City Vejle, som har meldt sig ind, fordi de godt kan se, at hvis man er med i det her, jamen så er man med til at udvikle sit eget område. Når der er en aktivitet, der er større, der koster mange penge, så holder City Vejle og Vejle Kommune et møde og finder ud af, hvordan finansierer vi det sammen. Folk, som interesserer sig for at udvikle deres eget område, de kan være med i BID, de kan komme og deltage. Alle, der engagerer sig, de kan deltage. Og nu har vi succes nede i den nordlige ende, og så prøver vi så at sige, hvor kan vi skabe succes ellers? Vi vil gerne lave succes i hele byen. Jo.